Hey, BG Bricks her. I den her video vil jeg vise jer, hvordan I selv kan lave et Excel-ark til at holde styr på jeres indtægter og udgifter i forbindelse med jeres Bricklink-forretning. Når I har sådan en Bricklink-forretning, så er det selvfølgelig altid en god idé at holde styr på sine indtægter og sine udgifter. Og så vil jeg vise jer, hvordan I kan lave sådan et Excel-ark, hvor I kan holde styr på jeres økonomi. Vi starter med lige at lave en overskrift her. Vi kalder udgifter. Så kan man selvfølgelig godt bare vælge at sige, at jeg sætter min udgift ind, så vi laver en, der hedder indtægter, og sætter mine indtægter ind og se, hvad giver det på bundlinjen. Jeg kan egentlig godt lide at se, jamen, hvor er det hen, jeg bruger mine penge, altså hvor har jeg mine udgifter, hvor det hen, mine indtægter de ligger hen. Så vælger jeg egentlig lige at prøve at stille det lidt op. Nu kan vi kalde den første her, den kan vi kalde Lego indkøb. Så hver især, de får lige sådan et nummer bagefter, og jeg skal nok lige komme ind på, hvad det er, jeg vil med det nummer der. Så kan vi ellers have en udgift i, for eksempel hvis vi skal købe noget inventar ind, altså noget til at opbevare vores dele og vores klodser og alt det. Den får nummer 2. Så bruger vi måske nogle penge på noget fragtmateriale. Altså køber noget boblekuverter, køber nogle papkasser, køber noget emballage, alt det der vi bruger til at sende vores ting i. Så har vi jo nogle udgifter i forbindelse med fragt. Kalder vi 4. Så er der måske nogle udgifter til PayPal. Der ligger nogle gebyrer der. Kalder vi 5. Så har vi nogle udgifter til selve Bricklink. Den får nummer 6. Sådan der. Har man flere udgifter, nu har jeg lige taget dem med, som jeg synes jeg har. Og så kan man selvfølgelig sætte dem ind, hvis man nu har flere udgifter. Ellers så slutter vi lige af med at lave en total. Sådan der. Så gør vi lige plads, der vi har til at vores tal det kan komme ind og stå. Sådan der. Og så sådan nogle udgifter, de plejer altid at have sådan en rød farve, så det giver vi dem lige. Og så kan jeg godt lide, at når det er en mørk farve, vi har, så er det en hvid tekst, vi har der. Så jeg kan måske lige gøre sådan der, og sammen med den der. Og så kan vi lige sætte en fin ramme omkring, så ser det også lidt pænere ud. Sådan der. Det vil sige, nu har vi egentlig vores række med alle vores udgifter. Så kan vi gøre lidt det samme med vores indtægter. Lave en overskrift, der hedder indtægter. Der har vi jo måske Bricklink salg. Den får næsten nummer i rækken, det er nummer 7. Hvis man nu sælger på Rigout også, eller hvis man har DBA eller Facebook eller andre steder man sælger, så kan man selvfølgelig også sætte det ind. Så har vi nogle indtægter i forbindelse med fragt, det vil sige det vi får ind fra kunden af. Vi tager selvfølgelig nogle penge i fragt, og det kan godt være, at den differentierer i forhold til den udgift vi har med det. Så sætter vi lige den ind, den får nummer 8. Og nu vælger jeg egentlig at sætte den herhen. Jeg kan også sagtens have sat den ind herhen, men jeg kan bedst lide, at de sidder over hinanden, så er det lidt nemmere at holde styr på at se, okay, hvad har jeg udgift, hvad har jeg indtægter, så de sidder lige over hinanden. Det samme med PayPal-gebyr. Og den får nummer 9. Så kan det være, at man har nogle håndteringsgebyr. I forbindelse med sin Bricklink-forretning. Den får nummer 10. Sådan der. Når man kan se, at nu kan den ikke helt stå der, så går vi lige op og trykker på den, der hedder ombud tekst. Så kan vi nemlig have den til at stå der. Og så
har vi en total for indtægt også. Sådan der. Og så igen, så laver vi lige plads under, så vi har noget plads til at sætte nogle tal ind. Sådan der. Og indtægter, de plejer at have en grøn farve, så det giver vi dem lige. Så er det lidt nemmere at se, hvad der er udgifter og indtægter. Og igen, så kan vi lige lave dem. Sådan der. Og så kan vi sætte en fin ramme omkring det også. Sådan der. Og lige lave den der. Sådan der. Det vil sige, nu har vi en række med vores udgifter. Vi har en række til, hvor vi kan have vores indtægter. Det vi så gerne vil have nu, jamen det er, så laver vi sådan en række herunder, hvor vi egentlig kan have alle vores indkøb, alle vores udgifter, alt det til at stå ind, så man kan se det. Og så skal jeg egentlig mene, at jeg skal trække tallene hernede fra, så automatisk ligger op i, så vi har en total for alle de ting, vi nu sælger, og alt det, vi nu køber. Vi starter med at lave den første her. Den kan vi fx, det kan vi kalde dato. Så har vi, hvis man gerne vil have det med, et ordrenummer. Så har vi måske den vare, vi har købt. Den skal måske lige bruge lidt mere plads på. Varen. Vi har måske et antal, vi har købt. Vi kan også lægge ind, jamen, købt hos. Det kan være mal tilbage. Jeg kigge over, hvor jeg købte den der hen til den der gode pris der, så kan man lige hurtigt se, hvor man har købt den hen. Så har vi en her, kalder bogføring. Kan jeg godt være, vi lige skal sådan der, så vi har plads til den. Den her bogføring, det er sådan set den, jeg skal bruge i forbindelse også med de tal, jeg har lagt ind her, når jeg skal til at begynde at trække tallene og trække dem bare op. Og det skal jeg nok lige vise jer, hvad der er, jeg mener med det. Så har vi måske en, der hedder pris per, altså per stykke vi køber. Og vi har en pris i alt. Sådan her. Og så skal vi lige igen bruge lidt plads herunder til at skrive de forskellige ting ind i. Så vi fletter lige et par celler her. Sådan der. Og det gider vi selvfølgelig ikke sidde og gøre hele vejen ned, så vi tager selvfølgelig og laver en kopi af den række der. Og så kan vi ellers bare sætte den ned, så langt som vi nu har lyst til. Så er det gjort hele vejen ned. Så kan vi egentlig gå ind og sige, jamen i dag, det er den 19.10. I hvert fald den dag, det her det blev optaget. Vi har været ude at købe noget Lego i BR for eksempel. Det vil sige, den har et ordrenummer, der hedder 1, 2, 3, 4. Og det er Lego, kan vi give den et eller andet nummer. Jeg aner ikke, hvad det her det er, men så det kan være, når jeg sætter prisen ind, og de synes, jeg har taget røven på mig. Det må vi se. Vi har købt for eksempel 4 stykker af den, og den er købt i BR. Bogføring. Så er det, vi sætter ind. Det er jo et Lego indkøb, vi har gjort. Det er en udgift, vi har. Så det vil sige, at den skal egentlig føres ind under den her. Så vi skriver 1 herovre. Og så skal jeg nok lige, nu kan jeg se, at der ikke sker det så meget har vi nu. Men det skal vi nok få det til. Vi har for eksempel givet 150 kroner for den. Og så vil vi gerne have den til, at den selvfølgelig regner sammen. Jamen, for mig bliver det så i alt her. Så vi går lige op og trykker på funktioner heroppe. Vi vil gerne have en sum. Og vi vil gerne have, at den siger, at den der, altså prisen på den, gange med det antal, vi har købt. Okay. Så siger nu er den regnet ud, hvad det bliver i alt. Så vil vi gerne have dem her. Dem vil vi selvfølgelig gerne have til at stå som, det er en revision, det siger, der står kroner og øre ved, så man kan se, at det er noget penge, vi har med at gøre. Og det vil vi egentlig gerne have hele vejen nedad, så vi laver lige en kopi
sådan der, og jeg kører den hele vejen ned til der, hvor vi havde før. Det var der ned til. Sæt ind. Sådan der. Nu gider jeg ikke lige at kopiere den der 150 minus 150 ind. Så vi laver bare lige den næste række til en revision også. Og så tager vi lige en kopi af den. Og så sætter vi den ind hele vejen ned også. Og det laver man selvfølgelig bare så langt, man nu har behov for. Sådan der. Så er alt det også lavet til, at der står kroner og øre, når vi begynder at sætte noget ind her. Men det var simpelthen en af de udgifter, vi måske kan have. Så kan man selvfølgelig også sige, hvis man har køber noget inventar, køber noget fragtmateriale, og det, sætte det ind. Så kan det godt være, at vi får en ordre på Bricklink. Så sætter vi selvfølgelig den ind også. Den plejer at have sådan en hashtag 8-cifret nummer. Og så kan vi skrive der Bricklink order. Kalder vi bare en der i antal. Køb toast, der får ikke rigtig at føre noget ind. Under bogføring, jamen den skal jo bogføres. Det er jo en indtægt vi får, og det er sat for Bricklink, så den blev bogført under 7'eren. Og lad os sige, at kunden har købt for 200 kroner. Så kan I se, at nu regner automatisk sammen nu. Men i sådan en ordre, så ligger der selvfølgelig også køber, der plejer som regel at betale for noget fragt. Jamen, så kan vi tage og fragt ind, og det er det køber han betaler for. Igen, der er kun en. Det vil sige, det er jo en indtægt for os. Det vil sige, det er det vi får fra køberne. Det vil sige, at den skal bogføres under 8. Og lad os sige, at køber han har givet 12 kroner i fragt for det her. Så kan det også godt være, at der ligger en fragt for sælger. Det vil sige, det er det vi giver for selve fragten. Det vil sige, og det er jo sådan set, det er jo så udgiften for os. Det vil sige, at den skal bogføres under nummer 4. Og lad os så sige, at vi har givet 10 kroner i fragt for eksempel. Så har vi 2 kroner til at dække lidt fragtmateriale ind. Så er der måske nogle PayPal-gebyr. Og igen, der er det som køber. Han giver i PayPal-gebyr. Det vil sige, det er en indtægt for os. Det vil sige, at den skal under 9'eren. Og lad os sige, at han giver 8 kroner i PayPal-gebyr. Og vi kunne se her, den der fragten. Det kan vi se, det er nemlig fragten for os. Den skal selvfølgelig sættes som en minus 10, for det er en udgift for os. Så har vi PayPal-gebyr for os, altså som sælger. Det vil sige, det er en udgift for os. Det vil sige, den skal under 5'eren heroppe. Og lad os så sige, at jamen, vi har givet 7,5. Og det er igen, det er en udgift for os, så vi sætter lige et minus ind. Sådan der. Og så kan det selvfølgelig også være, at vi giver nogle gebyr til selve Bricklink. Og det vil sige, at de skal føres ind her igen. Det er en udgift. Så under 6'eren under Bricklink gebyr. Og lad os sige, at vi har givet 5 kroner i Bricklink gebyr. Så det vil sige, nu har vi jo egentlig sådan en ordre, der er lagt ind der med de forskellige ting. Kan man sige, alt det her, det er selvfølgelig ikke noget, vi skal sidde og taste ind hver eneste gang. Så når man har sådan en der, og vi får en ordre mere, jamen, så tager vi selvfølgelig bare den, laver en kopi af den, og sætter den ind. Så det eneste, man skal taste ind, det er selvfølgelig bare, jamen, hvad er udgifterne og indtægterne på den her ordre her. Sådan her. Og så selvfølgelig datoen og ordrenummer. Så det vi så gerne vil nu, det er jo, at vi gerne vil have den til at tage de priser, vi nu har hernede fra, få dem ført op i den række, vi har med udgifter, eller den række, vi har med indtægter. Så vi kan se en total, når vi begynder at få flere og flere ordre, og vi begynder at købe flere og flere ting ind, så vi kan se, jamen, hvad er totalen samlet set for det her. Måden, hvorpå vi får alle vores tal hernede fra, og flytter op i vores rækker herop, så de kommer under de rigtige rubrikker, det er ved at, hvis nu går op i den første her med Lego-indkøb, så går vi op og vælger den hedder funktioner. Sådan der. Så tager vi den, der hedder sum hvis. Trykker OK på den.
Så skal vi vælge et område, og det område, vi egentlig gerne vil have den til at kigge på, det er det område, vi har her. Og der kører vi den selvfølgelig bare hele vejen ned til, så langt vi nu vil have ned. Kriterier for den, det er, at vi vil gerne have den til at stå 1 herude. Fordi 1, det var det, vi har valgt til Lego-indkøb deroppe. Og de ting, der så skal lægge sammen, jamen det er dem, der er over i den kolonne herover. Og så trykker vi OK. Nu har den taget alt det, der står 1 ud for. Det er den, vi har der med 600. Vi har ikke andre, der står 1 ud for. Så nu har han taget alt, der hedder 600 her, og det har han trukket med derop, hvor der står 1 ud for under vores bogføring. Nu kan jeg se, nu skal vi lige have lavet det der om til, at det er en revision. Det skal vi egentlig have hele vejen hen her. Så vi kan se, det er noget kroner og øre, vi har med at gøre. Og det samme, det skal vi også have hen i indtægter. Sådan der. Samme måde gør vi egentlig bare med inventar, det vil sige funktioner, som hvis område, det er det område, vi har her. Kriterierne derfor, det er så 2 i det her tilfælde. Det område, vi gerne vil have dem til at lægge priserne sammen i, det er den, vi har herude. Okay. Nu se, der er ingenting, det vil sige, vi har ikke bogført noget under 2 endnu. Vi har ikke købt noget inventar. Nu kan jeg prøve for eksempel med fragten her. Vi gør det samme der. Som hvis området, det er den, vi har der. Kriterierne, det var 4. Og det område, vi skal have til at lægge sammen, det er det, vi har der. Okay. Nu har han taget 10 kroner i fragt der. Hvis vi kigger under 4, der har vi der 10 kroner. 10 kroner. Vi har også 4 hernede, men der har vi ikke skrevet noget ind endnu. Vi kan selvfølgelig godt prøve at se, hvis vi nu skriver 5 herinde under 4, jamen vi har brugt 20 kroner også på en. Så kan jeg godt se, så går han op og ændrer der, så tæller han det sammen. Alt det, hvor vi skriver under 4 her, jamen det tæller han op i 4'eren dernede, og så videre med alle de andre tal. Så det gør vi egentlig bare med alle de forskellige, vi nu har herhen af. Så det tænker jeg lige, at gøre så. Sådan der. Så har vi fået gjort det ved alle sammen nu. Så er de rigtige tal herfra, de er kommet med op i vores række med udgifter eller vores række med indtægter. Nu vil vi selvfølgelig gerne lige have en total på alle vores udgifter. Og det gør vi selvfølgelig ved at sige funktioner. Så tager vi bare summen nu. Og så tager vi summen af alle tallene der henne. Så får vi, hvad nu er den totale udgift er. Det samme det gør vi med indtægterne, funktioner og sum. Så vi der lidt væk. Og så tager vi alle vores indtægter derhen. Så har vi, hvor meget vi har i indtægter, og vi har, hvor meget vi har i udgifter. Så kan det selvfølgelig godt være, at vi vil have en, der hedder balance for regnskab, kan vi kalde det. Så lige der til området den, sådan der. Og lige plads der, og vi laver lige lidt kanter omkring. Sådan der. Det vil sige, her, der vil vi jo gerne have. Gerne ikke. Sådan der. Det vil sige, der vil vi gerne have summen af den der. Og vi vil gerne have summen af den der. Det vil sige, så har vi balance for hele regnskabet. Jamen, det er lige nu på minus 222,5. Og så kan vi lige give den der en eller anden fin farve. Sådan der. Sådan der. Det vil sige, så har vi for hele vores regnskab, hvordan det ser ud. Så kan vi lige shine op hernede også. Give dem sådan en også.
Sådan der. Og sådan der. Så har vi sådan et fint regnskab til at styre vores Bricklink forretning efter. Nu kan det selvfølgelig godt være, for at vi ikke får sådan en uendelig lang liste hernede af. Så kan det selvfølgelig godt være, at vi kan gå ind og sige, at det her det er fra oktober måned. Og så kan vi, når vi kommer til november måned, så vil vi gerne lave en ny en. Og det gør jeg selvfølgelig bare ved at gå ind og så sige, at vi laver en flytte eller kopier. Vi vil gerne oprette en kopi, og vi vil gerne flytte den til enden. Og så trykker vi OK. Og så kan vi gå ned og så omdøbe den til november. Og så kan vi igen december, og så kører jeg videre derude af mig med nogle her. Så kan se, nu har vi to ens her. Så går vi selvfølgelig bare over i november og sletter alt det vi har der, så når vi starter på den først, når vi starter på november måned. Så det var i hvert fald lige en lille video omkring, hvordan I kunne man nemt kan lave sådan en lille Excel-app til at styre sin økonomi i sin forretning på. Så har I nogle kommentarer til det, jamen så smid endelig det ned i kommentarerne. Og ellers kunne I bruge videoen til noget, så giv den da lige et lille like. Og så ellers husk at abonnere, hvis I vil se flere videoer fra mig her. Så ellers så ses vi bare derude.